Danmark er vi vilde med gris. Hver dansker spiser i gennemsnit 22 kilo svinekød om året, men kun en lille del er økologisk. Men hvad adskiller egentlig økologi fra konventionelt opdræt? Og kan man overhovedet smage forskellen? Lidt uden for Skanderborg driver ægteparret Tine og Jan Tybo et landbrug. Her opdrætter de økologiske svin efter alle kunstens regler. Det meste af deres liv, der går de ude og bevæger sig og bruger deres muskler. De får nogle muskler, de spiser noget andet. Altså, man bliver, hvad man spiser, gør man ikke? Har jeg hørt. Så en gris, den spiser orme og snegle og biller og jeg skal give dig skære og rigtig mange rødder. Nord for Aarhus ligger Balshøj. Her opdrætter Peter Willumsen konventionelle svin. Jeg mener, at vi har en betydeligt større fødevaresikkerhed ved at holde dem indendørs, fordi vi kommer udenom alle zoonosesygdomme, såsom, eller vi kan bedre styre dem i hvert fald, både med salmonella og campylobacter og ja, skab og lus faktisk også, hvis det kommer dertil. Et af de største forskelle, der er mellem konventionelle svin og økologiske svin, er, hvor meget plads de har ret til. Hvis jeg siger, at et konventionelt svin på 70 kilo, så har jeg ret til så meget plads her i min stald. Hvis jeg derimod er et økologisk svin, så har jeg ret til så meget plads her. Og en anden forskel er, at det her, det skal være udendørs. Ved den konventionelle opdrætsmetode bliver omkring 95% af dyrene halekuperet. Ved økologisk opdræt er det forbudt at fjerne krøllen på halen. Det store spørgsmål er så, om disse forskelle kan spores i smagen. Altså, jeg mener fuldstændig afgjort, at der er en gevinst i, i kødets smag. Det har ikke noget med økologi at gøre, det har noget at gøre med, hvad du hælder i hovedet af grisen. For at undersøge smagsforskellene, har vi fået tre økologikendere med på en uvidenskabelig smagstest. Jeg har det rigtig godt med økologi. Vi køber 80% økologisk hjemme også. Jeg har det godt med økologi. Jeg satser mest på økologi. Jeg synes, det smager bedre. Der er mere fylde i. Men om jeg kan smage forskel, om man står med to stykker direkte på en blindtest, det må vi jo se. Det er nakkekoteletter fra svin. Det er to forskellige slags. Vi har fra konventionel og økologisk. Og så vi starter herovre ved det økologiske, så kan man se, at den har næsten sådan en helt flot, mørk kalvefarve. Hvor vi over den konventionelle har en lidt lysere, hvor den er sådan helt skarp rød, fordi den er pakket gaspakket, hvor den anden den er vakuumpakket uden gas. Der er jeg overbevist om, at vores gæster herinde i dag, de godt kan smage forskel. Så kommer jeg bare lige lidt olie på panden her. Det er altid vigtigt at holde sine koteletter tørre. Så. Så skovler man bare fedtstof op over. Så er det vigtigt, at man kommer derover og lige lader dem hvile. Både økologisk og konventionelt svinekød er blevet undersøgt på Teknologisk Institut for at fastslå, om der er smagsforskelle. Økologisk kød er lidt, det er ikke helt så mørt som det konventionelle. Altså det, der ligger i smagen, altså selve smagsoplevelsen, det hænger meget sammen med igen, hvilket foder det har fået. For testpersonerne er det nu blevet tid til at smage på herlighederne. Efter grundige overvejelser er deltagerne klar med deres mening. De er blevet bedt om at levere deres dom i bacon. Jo mere bacon, des bedre kotelet. Nummer to var, synes jeg, havde en bedre struktur og virkelig lidt mere fedtfattig og sådan noget. Smagt klart bedre. Jeg synes i virkeligheden, at etteren smager bedst. Jamen, jeg synes klart, at toeren er bedst. Etteren i det her tilfælde, det er den økologiske. Og toeren, det er den, vi alle sammen kender, den konventionelle. Ikke sådan, der er væsentlige forskel på økologisk og konventionelt. Det er jeg jo lidt overrasket over. Jamen, jeg synes jo, resultatet var fuldstændig, som jeg forventede. At jeg vidste godt, at fedtfordelingen er anderledes. Lidt tankevækkende. Det ændrer dog ikke ved mit forhold til økologi overhovedet. Det var den økologiske, der smagte bedst. Og jeg tænkte, at den måde, som strukturen er kødet, så må turen være den konventionelle. Lidt pinligt, at jeg kunne en forskel på det økologiske og det konventionelle, da jeg får økologisk derhjemme generelt. Men det ændrer ikke på noget, vi fortsætter stadigvæk med den økologiske vej.
økologisk kød, det køber du sikkert, fordi du synes, at du har en eller anden oplevelse af, at det er, det lever bedre op til dine ønsker om produktionssystemer. Ikke? Der er måske noget mere dyrevelfærd i det og sådan noget. Det er nogle af de der kriterier, du bruger for at vælge økologisk. Danskerne er generelt glade for økologi, men det økologiske svinekød er endnu ikke for alvor slået igennem på det danske marked. Vi producerer det for uren, de efterspørger. Og jeg er sikker på, at der er en masse konventionelle svineproducenter, der vil gå ind med glæde i økologisk svineproduktion, hvis det var, at der var mulighed for det, hvis der var efterspørgsel efter varen. Der er ikke noget marked for økologiske avlsdyr, fordi at økologer, når de køber avlsdyr ind, så køber de konventionelle avlsdyr. Og så kalder de dem, fra det øjeblik, de har forladt vores stald, når de bliver lukket ud, så er de lige pludselig gået fra at være en konventionel gris til at blive en økologisk gris. Der er intet marked for økologisk avlsdyr. Så derfor så vil det være, jeg vil aldrig komme i gang.